Hej med jer, Jyske Bank. Jeg håber, I har læst den mail, jeg har sendt til jer i dag. Selvom der er et par stavefejl i, så kan I vel godt se, hvad der står, eller læse, hvad der står. Jeg vil gerne tale med jer, og det håber, I forstår. Jeg ønsker ikke at svine Jyske Bank til. Hvis de ikke har lavet kriminalitet, så har de jo ikke lavet kriminalitet. En ting er, jeg mener, at de har lavet kriminalitet, men hvis de ikke har lavet kriminalitet, så skal I da ringe til politiet, for jeg beskylder jer for at have lavet kriminalitet. Altså, jeg undskylder, at jeg taler lidt stærkt, men det gør jeg nogle gange, for skal jeg det hele med på kort tid. Jyske Bank, I har lavet dokumentfalsk, I har lavet bedrageri, I har lavet udnyttelse. Og hvis I ikke har lavet nogen af tingene, så synes jeg, at I skal til at ringe til mig. 22 22 77 13, så skal jeg nok slet alt. Kan I have det godt? Hej med jer.